Cheftræner Søren Kusk, rigtig hjertelig velkommen til dig og Vendsyssel her til Mascot Park. Jeg kan forstå på dig, at du var nede at se SJF i Vejle. Det var ikke noget, der skræmte dig? Jo, det ved jeg ikke, om det gjorde. Altså ikke resultatsmæssigt, men jeg vil sige, at spillemæssigt synes jeg, at Silkeborg har et rigtig, rigtig godt hold. Det er et meget spillende hold, og der er mange tekniske, utrolig dygtige spillere på holdet. Men det er klart, lige præcis i den kamp, der blev de måske lidt uskarpe. Søren, hvad bliver det så for en fodboldkamp, vi skal se mod Vendsyssel i dag? Jeg tror, det bliver en meget seværdig fodboldkamp. Altså forstået på den måde, vi kommer til at se en kamp, tror jeg, som, hvor der er to hold, der gerne vil forsøge at være spilstyrende. Altså Silkeborg vil jo være rigtig spilstyrende. De vil gerne have bolden, og de vil gerne styre spillet ned bagfra. Og det vil vi også gerne. Så vi må se, hvordan tingene udarter sig. Men det er også klart, at vi skal rent defensivt stå rigtig kompakt for at lukke ned på de mange spillere, de har på midtbanen. Søren, du er kendt for en taktisk god disposition, også i Superligaen, da du træner der. Er det også det, der kendetegner Vendsyssel, at de står godt på banen? Det ved jeg ikke rigtigt, om de står godt på banen. Det er sådan et floskel, man bruger sådan i mange sammenhænge. Altså, vi forsøger at lave en god organisation på vores hold, og det tror jeg også, vi gør i dag. Omvendt så er vi også hold, der gerne vil prøve at udvikle vores spillere. Vi vil gerne prøve at have bolden lidt mere, end at bare spille på omstilling. Men det er klart, at i dag tror jeg også, der bliver nogle omstillinger. Der bliver nogle, vi skal udnytte nogle kontrapositioner på forskellige steder på banen. Ikke fordi du får penge for at træne SJF, men det er en besynderlig sæson, SJF har haft. Er du skuffet over de resultater, som SJF har haft? Og er det et godt hold at spille mod nu, lige i øjeblikket, hvor de har to nederlager til både Køge og Vejle? Ej, jeg ville hellere møde dem på et andet tidspunkt, for vi ved godt, hvad der sker, når man har sabt to kampe i træk. Så ligesom man måske skærper nogle ting, og måske ændrer man også på nogle dispositioner på banen. Så jeg vil hellere vente på et senere tidspunkt, hvor de måske var lidt bedre spillende. Men så mener man også godt, at det er også et sårbare hold, og det er også et hold, der måske er lidt mere stresset end godt er. Så det er klart, det skal vi også lukrere lidt på. Så nu har I i dag, når I spiller med SJF, så har I spillet med alle holdene i første division. I ligger lige midt i, I har faktisk tabt og vundet og spillet lige mange kampe uafgjort. Er det den ambition, I har? Ja, vores ambition er i første omgang at undgå at rykke ned, så det er klart, altså, som vores position er lige nu, så er vi godt tilfredse, men vi ved også godt, hvis vi taber i dag, så kan vi hurtigt nærme os bunden. Lige til sidst, I har Jesper Blikker foran første divisions topscorer, og så har I Kajim Sasa, en god gammel kendende bagved. Hvem skal vi ellers holde med? Ja, Blikker skal du i hvert fald ikke holde øje med, fordi han er skadet, så Kajim, ham kan du holde øje med, og så håber jeg lidt på, at vores serbiske ven Slavan kan komme i gang i dag. Jeg håber lidt på, at jeg har set ham til træning her på det sidste. Han virker lidt skarp, så det er godt ved ham, der kan blive afgørende kampen for os. Hyggeligt at se dig igen, Søren, og tak fordi du gav dig tid til det her. Tak for det. Tak for det.